Jamen velkommen mine damer og herrer. Mit navn er Minecraft Explorer, og i dag spiller jeg Unreal Tournament. Igen. Ja, chef. Ja, det er bare sådan en spil, hvor det er skydespil. På en måde lidt som Unreal Tournament, hvis I kender det. Jeg tror nok, I kender godt Unreal Tournament, men hvis I ikke ved hvad det er, så er det bare ligesom, så er det bare skydespil. Så falder jeg bare hurtigt, og så skal der kamp. Okay. Så kommer han. Okay, det her er en virkelig god spil, synes jeg. Altså, jeg synes, det er allerede bedre end Unreal Tournament. Ja, det er underligt, ikke? Men stadigvæk. Nå, okay, og der er han. Ja, mine damer og herrer. Jeg prøver at klare, men har en god modstand. Kom nu. Okay. Igen og igen. Jeg døde. Okay, man skal bare vente, når man dør. Ja, så spawner jeg snart. Yes. Kommer nu. Okay. Jeg kan ikke røre mig. Hvorfor? Hvad der skete? Nå, lol. Nå, men det jeg fandt ud af var, at jeg kom til at skrive i chat. Men det her er bare tutorial, så er der ingen rigtige spillere, som der spiller. Hvad sker der? Nå, det lægger. Sandsynligvis. Nå, det loader. Så skal man bare vente. Så. Ej, hvor er jeg bare glad. Bare det her. Sådan. Ej, hvor er jeg bare glad. Okay, nu starter bare det rigtige. Her er deres server. Og jeg kommer bare på nogen, hvor der er plads. Ja, det er akkurat. Og ja, jeg er på gul farve. Jeg er på de gules hold. Vent lige. Sæt den lige på pause. Hvordan gør man til, at man sætter den på pause? Sådan. Heroes. Shopper. Okay, nu er jeg fra. Nu er jeg ham her. Se lige, hvad jeg har fået, baby. Jeg har det. Jeg har laserpistol. Healer. Heal. Ja, vi har den. Ja, vi fører. Nej, vi fører faktisk ikke. Nej, det kommer igen. Vi er nødt til at gå væk. Nej. Okay, jeg er døde igen. Ja, det er det. Okay, de har den. Jeg healer der bare roligt.
Okay, jeg bruger 25 RP. Og venter bare. Ja, ja. Miau. Ej, hvor er jeg bare hurtig. Jeg er bare hurtig med. Ja, pistol. Jeg mega damage. Sådan. Come on. Hvor mange gange skal jeg lige dø fremover? Det er svært. Jeg kan ikke. Det er ikke så let at klare dem. Alt det den her. Den her ultra pistol. Ja. Ikke lige fremover den bedste mand, men stadigvæk god. Halleluja. Halleluja. Klar dig. Halleluja. Hvordan kunne de... Er på de blås hold? Eller hvad? What? Nå, underligt. Jeg klarer dem nok. Healer dig. Og hjælper dig. Hvor er de blå? What the? Der er han. What? Hvorfor kan jeg ikke? Cool. Nå, fordi jeg er på hans hold. Der er han. Ja. Jeg kan jo sikkert klare ham. Chokeret. Han er chokeret over det. Ja. Okay, det her bare sindssygt stor kamp, som jeg tabte. Altså mig. Ikke de andre. Okay, det er ligegyldigt. Vi venter bare. Der er stadigvæk kun 3 sekunder. Nej. Ja, nu er jeg der. Nej, ikke igen. Det her er umuligt. Nej, de tog vores point. Nej. Yeah. What? Hvordan kunne det være muligt? Okay. Man kan bare sandsynligvis sige, eller man kan bare sige til det her spil. Hvad er der muligt i det her spil? Cool. Yeah, Ghostbusters. Okay. Dør bare hele tiden. Jeg var den bedste. Fremover. Healer. Nej, come on. Det er snyd. Jeg kan ikke vinde over den. Men der er nogen, som der hjælper mig. Ja, så venter jeg bare. Ikke længere. Nå. Hvad er der muligt i det her spil? What the? Jeg tager bare en ny helt. Eller hvad de hedder nu. Undskyld. Jeg skal bare lige her. Og vente.
Nå, det var lidt ligegyldigt, det der at vente, fordi der skete alligevel ikke noget. Nå. Ligegyldigt. Healer. Ja, han er ikke på mit hold. Come on. Jo, han er faktisk. Det vidste jeg ikke engang. Come on. Come on. Nej, ikke igen. Det er umuligt at klare. Ligegyldigt. Hvis jeg skal bare dræbe dem, så dræber jeg dem. Hvor er de? Hvor er de? What? Der er nogle hurtige nogle. Ja, okay. De er også svære nogle at få. What? Hvordan kan han være så hurtig? Nå, hvad er det? Flyverraketten. Nej, de vender sikkert. Yeah. Nej. Den her spil er mega umulig. Man kan aldrig vinde med den. Men jeg tror nok, vi skal snart afslutte denne her video. Fordi det er på tide. Fordi maksimum 13 minutter. Altså videoerne plejer at være sådan maksimum 13 videoer. Altså tit, men ikke altid. Men jeg afslutter bare den her video her, og jeg håber I kunne lide det her video, og vi ses en anden gang. Bye bye.